Jamen, så er der lidt gang i den her. Ja. Som man kan se, så synes de to blokugle her, at det er vældig interessant at være ude. Og det er det jo også, når man går og makker lidt i volieren og er ved at komme med nogle nye grene og noget, så er der jo en vis interesse i, hvad der sker. Og man vil altid gerne se, hvad der sker ude på den anden side af sin låg. Ah. Er I på nogen? Er I på nogen ballade med jer, I to? Ah. Ah. Hvad så? Hvad så? Hvad så? Skal du være en ballade med jer, hva? Leo, er du en ballade med jer? Er du en ballade med jer? Hva? Hvad med dig, Balsam? Oh. I er nogle værre end nogen, da. I er nogle værre end nogen. I er nogle hængetræer. Ja. I er nogle hængetræer. Ja. Kom. Kom herned. Kom I nu bare herned. Ja. Det er godt. Kom. Ah? Ja, det er godt. Hvad så, Balsam? Ah? Jeg må sige, at de to de har godt nok meget fornøjelse af hinanden. De bruger rigtig, rigtig meget tid på at lege sammen. Og det er jo rigtig dejligt at se, at der er gang i dem, og det er også sjovt at se, at de kan finde ud af det. Så man ved jo aldrig, hvad de har gang i, de to her, om at de er ved at splitte en masse grene ad, eller om de leger. Som man kan se inde bagved, der har de den der rebfjeder tings, der, det er noget af deres bedste legetøj. Den er de simpelthen vild med. Så sådan er det. Ja, altså. Leo, jeg kan ikke stole 100% på, hvad. Hvad så, Leo? Hva? Synes I slet ikke, I skal ind i volieren, eller hvad? Men så kan jeg da gå herind. Så kan det være, at I har lyst til at komme herind, måske. Det ved man aldrig. Hvad så? Kommer du lige her, Balsam? Kom. Ja. Kom. Kom. Kom her, Balsam. Balsam, kom lige. Hej. Hej. Hvad så? Hvad så? Hva? Leo, kom. Kom lige. Hej hej. Ja, det er flot, Pelle. Kom her. Hej. Hvad så? Hej, Balsam. Hvor skal du hen, Leo? Nå, jeg må jo selv gå ud og hente de to bavianer her ind. Kom så. Hvor skal I hen, du? Hvor skal I? Hvor er I på vej hen? Hva? Er I lige hen og snakke med den der? Ja. Se, Pelle er farlig. Pas på din futter. Nej, jo. Pas på din futter, fordi ham derinde, han er rigtig slem med futter, hvis sådan nu. Hva? Leo, du er ude på noget, du ikke skal. Leo? Der er selvfølgelig noget foder derhenne, det trækker. Hej, Balsam. Hvad så? Hej. Hvad så? Hej. Åh. Kan I lige gå fra hinanden i to her? Ja, ja. Godt. Så. Kom her. Leo. Kom her. Leo. Leo. Nej, lad I
nu lige en anden hver, I to. Kampaner. Så, kom her, Leo. Du har ikke noget at gøre derhenne. Så. Er det bare held med dig? Så er det bare held med dig. Vi kan jo ikke have, at du sidder der. Nej. Det er jo godt. Kan du så kravle lidt ind? Ja. Er du ikke på vej ind i Ulia? Ah, er du ikke det? Jo, det tror jeg. De to kogt kyllinger her. Så. Sådan er det. Kan I nu bare gå ind? Det kan I godt. Det kan I godt. Det kan I nemlig godt. Ja, roligt. Kan I nu bare gå ind med jer? Godt. Balsam, du er så dygtig. Hva? Kan du også det, Leo? Godt. Du er så dygtig. Det var godt. Kan du nu bare gå ind? Det er jo godt. Så er I lige inde, hva'? Ej. Hva'? Det er jo godt. Sidder der to kryghusarer der. Hvad så? Hvad så? Ej. Hvad så, drenge? Skal vi finde en godbid til jer? Vi finder en god bil til jer. Vi slutter nu.